Det er gået ind i et samarbejde med Udvikling Fyn angående en komprimator til bortskaffelse af køleskabe. Mit problem har været at måtte stoppe mit projekt med komprimatoren og har nu muligheden for at komme videre med at få belyst tingene rigtigt, få gjort klar til at kan aflevere et projekt til eventuelle investorer, så vi kan komme videre med tingene. Jeg synes, det er fedt, at man som studerende kan få lidt virkelighed ind i sin uddannelse. Når vi arbejder med et virkeligt problem, som eksisterer i den virkelige verden, så kan man få brugt de ting, man lærer på sit studie. Det kan man få brugt og se, hvordan det i virkeligheden fungerer. Den mest positive oplevelse, det er helt sikkert at prøve at arbejde sammen med en anden studieretning. I virkelighedens verden, der har man ikke en projektgruppe, der står udelukkende af PDI'er. Det har vi på vores eget studie. Her der kan vi komme ud og arbejde med et rigtigt projekt med nogle andre mennesker, så det ikke bliver helt så ensport. Jeg er jo dybt imponeret, virkelig dybt imponeret over, hvad de kommer frem med af forskellige ting og beregninger, miljømæssige og rent konstruktionsmæssige. Hvis det lykkes de ting her, bliver det et kæmpe plus for vores virksomhed.